Michael Augustin. Jeg stiller op for Det Konservative Folkeparti ved kommunalvalget den 17. november her i Kalundborg Kommune. Jeg er 47 år og har siden 1996 boet i Værslev lidt uden for Kalundborg, sammen med min kone og 2 børn på henholdsvis 16 og 13 år. Erhvervsmæssigt har jeg hele mit liv beskæftiget mig med revision, regnskab og økonomi, og har herudover inden for de seneste par år til lige undervist på Kalundborg Handelsgymnasie i fagene økonomi, finansiering, innovation osv. Politisk vil jeg arbejde for, at kommunens økonomi kommer tilbage på sporet, og at der skabes balance mellem kommunens indtægter og udgifter, således at vi ikke hvert år i fremtiden skal finansiere et overforbrug gennem yderligere gældsætning. Kommunen er nemlig gældsat nok i forvejen og har i øjeblikket en gæld på ca. 650 millioner kroner. Kommunens udgifter skal således trimmes, men det er utrolig vigtigt, at det sker på en måde, så vi ikke ser yderligere forringelse af serviceniveauet. Det er nemlig lavt nok i forvejen. Herudover skal de ansatte i kommunen også have større indflydelse og medbestemmelse på deres daglige arbejdsopgaver, så de herigennem får en mere spændende og interessant hverdag. En anden grund til at stille op for netop Det Konservative Folkeparti er, at partiet har en meget bevidst miljøpolitik og således kalder sig selv for Danmarks Grønne Parti. Det betyder rigtig meget for mig, at vi i videst mulig omfang hele tiden bevarer og beskytter vores natur og miljø, således at vi kan give kloden videre til vores børn og børnebørn, og den skal helst gives videre i en bedre tilstand, end da vi selv modtog dem. Kalundborg Kommune består i dag af 5 kommuner, og jeg kommer selv fra den gamle Hvidebæk Kommune. En af styrkerne ved at bo i en lille kommune er nærdemokratiet, og det er således vigtigt for mig, at dette hele tiden bevares og styrkes, også i den nye storkommune. Borgerne skal nemlig altid føle, at det er nemt at komme til ord, og at de nemt kan komme i kontakt med deres politikere. At være ung i Kalundborg er ikke let, og de unge føler, at der er for få tilbud til dem. Jeg mener derfor, det er vigtigt, at de unge hele tiden opfatter Kalundborg Kommune som en god kommune at bo og være i. Vi har nemlig behov for de unge, og for at de bliver i området. Jeg vil således arbejde for, at de unge bliver mere tilfredse med at bo her i kommunen, og der skal være flere fritidstilbud til dem. Hvis du således fremover ønsker en politiker i Kalundborg, der er handlekraftig, nytænkende og som vil arbejde for balance i kommunens regnskab, en bedre hverdag for de ansatte, miljøet og vores natur skal til enhver tid prioriteres højt, nærdemokrati er en nødvendighed, samt at de unge skal have flere fritidstilbud, så stem på mig ved kommunalvalget den 17. november. Jeg lover at gøre mit bedste for, at vi sammen får en bedre kommune. Tak.